Hej YouTube. Halløj. I dag vil vi Start en let's play. Ja. Okay Jens, du må meget gerne stoppe med at ringe. Det er mega irriterende. Vi tager lige det her sidste kobbel med, og så smutter vi til neder. Vi går derned nu. Oh my god, nu skriver han fucker. Nej, vi skal ikke have de der fucking lyde med. Ja. Hvad fucking hvad? Vi skal ikke have de der fucking lyde med. Kom nu, tag den. Kom nu, Oliver. Kan ikke. Kom nu, Oliver. Jeg skal lige skrive for helvede. Kom nu bare. Nej. Jeg gider ikke. Oliver, nu går jeg derned. Nej. Oh, fuck nu af. Okay, nu går jeg ind og ændrer min status. Fuck af. Nej. Jeg går derind nu. Sådan der. Okay. Nej, fuck. Eller vi kan ikke smadre her. Okay, her kan vi. Sådan der. De smadrer bare alle de der beskeder ind. Hvor gik du ind over? Ja. Er du ind over? Jeg har fundet en zombie-gris. Du har fundet en hvad? Zombie-gris. Hvad med det? Vi får problemer med den. Vi kan altid komme tilbage. Har vi egentlig en... Jeg har dræbt den. Vi kan jo faktisk ikke engang komme tilbage. Jo. Jeg sætter lige et home her. /set home 3, sådan der. Home set. Det er bare fordi, så kan vi altid teleportere os tilbage til den her verden, hvis vi skal hente noget. Fordi vi skal jo langt væk herfra. Okay, kom, bliv lige der. Hvor du er. Bare man kunne lave netherrack tools. Sådan der. Har vi jord? Jeg har kraftedeme glemt at tage jord med. Jeg har over 64 gange. Har du noget jord? Nej, jeg har noget brødsning. Så tager jeg altså lige... Skal jeg gå hjem og hente noget jord? Hvad skal jeg bruge jord til? Vi skal have, så vi kan plante træer og det. Ja, det går du bare hjem og hente. Oh my god, der er vist nogen, der rigtig godt kan lide at bygge neder. Se lige det der pis. Vil noget mad? Ja. Nej, det tør jeg ikke spise. Vi skal nemlig bruge det til at, sådan så vi kan få en melonfarm. Jeg tog melonseeds. Nej, jeg tog meloner med. Og så har jeg selvfølgelig diamondrustning på. Er det egentlig ikke lidt dumt? Hvad? Er det ikke lidt dumt? Jo, lidt. Men altså, jeg skal kunne forsvare mig. Og vi skal også kunne, vi skal finde os et sted at bygge et hus. Jeg går altså lige tilbage og henter noget jord. Hvad skal vi bygge huset der? Ja, det bygger vi af kobbel, tror jeg. Okay, så hent en masse kobbel, for jeg har kun 5. Ja, vi kan lave en cobblestone generator. Vi skal bare have en... vi skal også have en spand med vand. Men jeg ved, jeg har en workbench på mig. Så jeg kan faktisk... Og min uendelige vandkilde virker stadig. Fantastisk. Oh my god, jeg har brug for hjælp til at bage det her pis. Jeg kan ikke finde hjem igen nu. Oh my god, hvad kan jeg smide væk? Jord. Det der, det skal jeg fucking bruge. Jeg har en guldklump. Nice. Det der kan jeg også godt smide væk. Og det der... Jeg holder på lige at hente en pickaxe mere. Oh my god. Nå, men jeg har pickaxe på mig. Hold, de kommer nu, jeg dør. Zombie pigment. Nej. Hvor fuck er du? Hvor fuck var du? Nu dør jeg igen. Jeg tager til nether nu.
Hvorfor? Nå, jeg kan ikke skrive home. Okay, TPA til mig. Det kan jeg kan ikke gøre noget. Hvorfor ikke? Fordi jeg bevæger mig, når de slår mig. Så jeg kan ikke gemme mig. Okay, nu har jeg slået ind ihjel. Kan jeg måske lige nå at trykke home? Yes. Jeg er hjemme. Au. Nej! Har du hvordan fjernet egentlig alle mine ovne? Slash home. 3. Prøv lige, jeg har fucking meget. Hvorfor ligger der kød og sådan noget her? Hvor? Jeg har lige taget det. Lort! Lorteskelet. Skal du dø? Hallo, hvad? Nej! Jeg skal ikke dø her. Ikke her. Scheisse. Oh my god, jeg troede, jeg skulle dø for evigt der. Prøv lige, hvor er du henne? Ved jeg ikke. I mit home 2, tror jeg det er. Så kom til dit home 1. Ja, det gør jeg lige om lidt. Slash home 1. Nej, home 1. Har du flere diamond pickaxe? En diamond pickaxe mere. Jeg har en, der ikke er enchanted. Jeg skulle lige gøre det. Hvor fuck er du hen? Jeg er lige gået ind. Okay, Morten, hvor meget plads har du i din inventory? Meget. Okay, Pænt meget. kom. Hjælper du mig ikke lige med at tømme det her for gode ting? Altså kobler og sådan noget? Hvorfor fanden har vi så meget uld? Det ved jeg ikke, fordi det er sådan noget sjældent ud. Vi skal have nogle i. Hvorfor er der ikke backpack plug-in på det her? Man kan godt på back. Backpack. Det ved jeg ikke. Jeg har stadig den her masse kobbel, men jeg skal kød. Vi har en masse mad. Tager du ikke i den øverste kiste, der ligger en masse mad. Og nogle dia-ting. Du skal hoppe for at nå den. Og lad være med at tage alt det der dia, fordi hvis du dør... Ja. Okay, jeg kigger lige, om der er noget, vi får brug for. Vi får nok brug for en økse. Hvad fanden kan jeg smide tilbage? Vi ikke har brug for. Jeg kan smide den der væk, den har jeg ikke brug for. Du har brug for en masse mad. Den er sådan mad. Fuck redstone. Bøf. Det der kan jeg jo faktisk lige hurtigt gøre noget godt, noget klogt med. Bum, sådan der. Så følger det ikke så meget. Ja. Nej. Så der. Mad. Masse. Jeg skal bruge en masse mad. Kom så. Nej, jeg er ikke færdig. Jeg tager nogle æg med. Æg, det er godt. Det er godt. Jeg har 2 guld. Svær. Har vi ikke nogen bukser? Bare et eller andet. Hvad for nogle jernbokser? Bare nogle bukser, jeg er sgu ligeglad. Jeg har bare nogle bukser. Det er det eneste, jeg mangler i min rustning. Det har vi ikke. Nede. Nej. Okay. Crafting table. Kom herud. Jeg har noget til dig. Sådan der, det ligger der. Det er uhyggeligt ikke at tage bukser på, Brian. Yeah. Okay. Sæt de bukser på. Nej, det er noget. Hvor meget plads har du i din inventory? Ja. Stadig ikke pænt meget. Jeg lavede lige noget guld til os. Nu har vi en guldbar deri. Så, jeg er klar. Ja, jeg tror sgu, jeg skal lige gøre op med Skype.
Har du hentet en masse kobbel? Nej, jeg har ikke så meget kobbel, faktisk. Jeg har ikke meget plads i min inventory. Jeg burde da nok have kobbel i mit dejlige hus. Jeg har heller ikke særlig meget kobbel. Optager vi egentlig til, kan jeg huske? Jo, vi gør. Hvad? Ja, vi gør. Okay, jeg skal bare lige være sikker. Hvad fuck? Det er mig, der har været i gang her. Hvad har hun lavet? Hun har gjort det her igen. Fucking nederen, de skal ikke fandme ikke se blok. Læg linjen til /TPA Dennis der. Hun skal fandme ikke se blok TPA der. Denny. Er det ikke sådan, man står det? Benny. Nej, /TP Denny. Kom nu bare. Vi har ikke tid til alt det der. Ja, vi skal over det der, skal vi lige have lukket af. Har du taget det der stone, vi havde? Ja. Altså det der helt rå sten? Nej, det har du ikke. Så der. Nej, Vi skal lige have blokeret af her. Jeg har kun taget kobbel. Så. Nu har vi i hvert fald noget at bygge hus af. Sådan der. Kom så. Det her kan du ikke lige smide det i en kiste, der ikke kan åbnes af andre. Det kan ikke åbnes af andre. Smid det her i. Det er min kiste. Smid det der i kisten. Fordi hvis nogen andre får fat, vi har faktisk brug for det. Er du klar? Nej. Så. Har vi noget jord. Oh my god, kun 8 jord. Jeg går lige op på overfladen og få noget mere jord. Nej, kom nu bare. Nej, lad være med at sætte blok der. Har du smadret den der blok? Oh my god. Oh my god, hvad skal jeg nu? Nej. Det kommer til at ske. Oh my god, der er nogen, der ikke kan huske klokken. Jeg har bare lyst til at lort i luften. Undskyld YouTube, det kan godt være, at det bliver en kedelig video. Ja. Der er ingen, der ikke gider at lave noget. Kan du ikke cut? Hvorfor? Fordi jeg skal jo lige grave noget dirt. Jeg skal bare have til 20. Så skal jeg have 7 mere. 1, 2, 3. Okay YouTube, vi holder lige pause i den tid.